Interviewet vil cirka tage en halv time, måske lidt mindre, alt efter dine svar. Og jeg skal gøre dig opmærksom på, at jeg optager det og transkriberer det til vores opgave. Og ønsker du en kopi, kan du selvfølgelig få det. Ja. Dine udtalelser i dag er anonyme, og der er ikke nogen, der kan lede tilbage til dig som person. Du må meget gerne stille spørgsmål undervejs, hvis der er nogen tvivl. Og du må ligeledes gerne bidrage ved inputs undervejs. Alt det, du vil. Ja. Hvor gammel er du? Jeg er 42. Ja. Og din beskæftigelse? Jeg er specialpædagog. Civilstatus? Jeg er gift og har 2 børn. 2 børn? Hjemmeboende begge 2? Ja. Hvilken landsdel bor I? Vi bor i Borup. Ja. Hvad er det typiske rådighedsbeløb, I har til en ferie? Charterferie? Altså, vi plejer at bruge 32.000. Ja. Og det er med det hele, eller er det kun for selve stamferien? Det er med det hele. Ja. Har du købt en charterrejse inden for de seneste 5 år? Ja. Hvor købte du den igennem? Jeg købte den igennem. Eller hvordan bestilte du den? Nå, hvordan bestilte jeg den? Jeg bestilte den over nettet. Ja. Bestemt hjemmeside? Jeg kan godt se, at jeg bliver helt stille. Jeg tænker, og det knæger. Ja. Var det via et rejseselskab? Ja, eller det var nemlig søgemaskine, du brugte, eller hvordan du... Men prøv at høre, nu bliver jeg jo selvfølgelig lidt i tvivl. Hvad søren var det hed? Fordi vi var i Thailand. Ja. Og bestilte igennem. Ikke Tjæreborg. Hvad søren var det hed? Apollo, Spis, Startur. Startur. Okay. Ja, det var Nu godt. nævnte jeg bare, Ja, at jeg kunne selv. Startur, ja. Ja. Hvor mange var I afsted? Vi var 6. Hvor mange var børn, hvor mange var voksne? 2 børn 2 børn. og 4 voksne. Hvem var I sammen? Altså var det familie eller venner? Det var eller? min morfar. Ja, Så mor og bedstefar. morfar. Ja. Hvad er vigtigst for dig, når du køber en charterrejse? Det er, at det er et sted, der ligger tæt på vandet. Og at der er pool. Og at der er... altså, når man går ud fra hotellet, at der så er noget by og noget liv og noget, man kan se på. En tur, man kan tage på også. Ja. Sådan. Ja. Hvordan med i forhold til børn? Altså skal det være... Altså, sådan som det er lige nu, synes jeg, det skal være et sted, hvor der også er noget børneunderholdning. Ja. Og sådan noget, ikke? Ja. Hvad er så det næstvigtigste? Det må være det der med, at det ligger tæt på noget. Man kan komme ud og opleve noget andet. Altså, man kan tage... Man kan tage en bus, man kan tage en bil, man kan et eller andet, så man kan komme, eller en båd for den sags skyld, så man kan komme ud og opleve noget sammen. Ja. Hvis du skal vælge mellem pakkeløsning og pris, hvad vægter du så højst? Altså du mener i forhold til, hvis jeg selv bestiller det, så vil jeg helst selv bestille det. Ja. Fordi så får man tit noget andet med også, ikke? Eller kombinere. Kommer an på, hvor man rejser hen også, kan man sige. Selvfølgelig. Ja. Vil du have en anden holdning til det, hvis du ikke havde børn med? Nej. Hvorfor tror du, der er nogle børnefamilier, der foretrækker den her pakkeløsning, eller selv konstruerer det frem for noget andet? Jeg tror, at pakkeløsning er, fordi det er nemt. Ja. Altså, hvis man har helt små børn, så skal det være sådan, så at... tit så er der jo mange, der vælger det der all inclusive, så de ikke engang skal ud af hotellet, ikke? Så de kommer, og de er der, og de spiser, og de er... Altså, det hele er bare nemt. Ja. Også hvis man har helt små børn, ikke? Men, hvad valgte de sidst? Jamen, vi valgte, at vi... Noget af det, den første uge, hvis det vi som sådan en pakkeløsning, så ugen efter, der var det noget, vi selv havde fået. Okay, så I kombinerede det faktisk? Ja. Hvad giver det dig, at du selv kan konstruere det på den måde? Så får man det jo, som man gerne vil have det, og kommer derhen, hvor man også gerne vil hen. Så det er sikkert lige, at pakkerne lige er det man gerne passer. Vil. Nej. Ja. Hvad er formålet med at holde ferie for jer som familie? Jamen, det er det bedste. Altså, man går og glæder sig et helt år til, man skal afsted. Det er bare årsholdet. Ja, det er årsholdet. Nej, det er bare ferie. Ja. Det er bare det bedste.
og det der med, at man er sammen, ikke? Og man slapper af, og man ikke skal op på arbejde, og man har tid til hinanden. Så det vigtigste er bare det med, at man har tid til hinanden, når man er sammen. Ja. Det er bare det bedste. Altså. Hvad så personligt for dig? Hvad er det så formålet med ferie? Er det det samme? Altså, det er det samme, men også det der med, at man kommer ud og oplever noget nyt, og nogle nye kulturer, og ser noget, noget fremmed mad. Og noget, ja, så du er også lidt inde i noget oplevelse? Ja. Kunne I finde på at tage på nogle udfordringer, altså sådan noget, også noget fysisk måske? Altså, da vi nu var afsted med her i Thailand, der var vi ude at ride på elefanter. Vi var inde og spille minigolf inde i junglen, og det lyder lidt fjollet. Ja. Nej, det lyder spændende. Vi har også været ude at sejle kano, faktisk inde i junglen, hvor det bare var os, ikke? Og så var det bare helt stille. Og så kom vi bare sejlende der, og lige pludselig var der sådan nogle børn, der hoppede i og på kanten, som der boede derinde, ikke? Altså det, det var fuldstændig fantastisk. Altså. Det er så vildt sådan noget. Ja, det er fantastisk. Så du forventer afslapning af en ferie? Afslapning, men også oplevelser, ikke? Ja. Hvad giver det dig og din familie at holde ferie? Så hvad får I ud af det, når I så kommer hjem? At vi har meget mere energi, og man er kommet tættere på hinanden. Man har været meget mere intens sammen jo. I hverdag, der farer man jo til det ene og det andet alle sammen, ikke? Og der er lektier, og der er alt muligt. Her vil man bare sammen bare for at hygge sig og for at opleve noget dejligt sammen. Hvordan vil du definere kvalitet med hensyn til ferie? Hvad lægger du i ordet, at det er kvalitet? At det er trygt. Altså området, man kommer til, er trygt. Man skal ikke føle sig usikker. Og at hotellet er der også er nogle vagter, og altså, at man føler, at man kan sove om natten, når man føler, ikke? Det er en god forudsætning. Ja, at man er et godt og trygt sted. Ja. Så. Hvad med, at man ikke selv skal lave noget? Altså, ja, det er jo også. Jamen altså, det er jo også rart, altså når man gør det. Men vi har også, altså normalt, når vi rejser på ferie, så er det, sådan noget camping. Ja. Så kører vi ned, og så er der en mobile home, og så er vi dernede. Så der laver vi også faktisk rigtig meget tit mad og kælder og sådan noget, ikke? Det er noget andet. Det er det. Ja. Meget andet. Ja. Så, men det andet er jo bare luksus. Det er jo bare skønt, ikke? Der er nogen, der gør det for en. Hvordan bestiller du aftensrejser? Jamen, det gør vi over nettet, og det er sådan en campingferie. Ja. Men hvis du skulle vælge mellem de her søgemaskiner, eller via pakkeløsninger, via rejseselskaberne, hvad gør I så oftest, når I skal på charterferie? Søgemaskine. Søgemaskine? Ja. Først? Ja. Hvor I selv sammensætter det? Ja. Hvorfor er det, I synes, det er den bedste måde, hvis man kan sige det så? Fordi det giver noget mere frihed. Ja. Altså til at gøre det, man selv vil, ikke? Har lyst til. Nu sagde du, at I bestilte via Startours. Havde I også været inde på de andre sider? Eller? Okay, ja. Det havde vi. Så det var ikke bestemt af, hvilket rejseselskab det skulle være? Nej, men det var også i forhold til, hvad der var på det ene hotel der. Ikke? Det ene hotel, det var sådan en uge, hvor vi virkelig havde børnene i højsædet, ikke? Så det var sådan noget med rutsjebaner og alt sådan noget der, og den anden uge, det var sådan ude på en ø i sådan nogle bambushytter, ikke? Ja. Så det var meget kontrast, ikke? Det lyder rigtig, rigtig fedt. Ja. Hvor vigtigt er det muligheden for at tilkøbe ekstra ydelser for dig på ferien? Når man kan købe de her ekstra ydelser på ferien. Hvor vigtigt er det muligheden for, at der er nogle ekstra ydelser, man kan betale sig til? Jamen, det synes jeg egentlig er vigtigt. I forhold, det var fordi, nu tænker jeg lige på, hvis man nu har helt små børn, ikke? Så nogle gange kan man jo købe de der trammesenge, eller hvad det hedder, sådan nogle, man kan slå op. Så kan man tilkøbe sådan nogle ekstra ting, ikke? Og det synes jeg, der er en luksus. Ja. Altså, det er da dejligt, man kan. Hvad med mad på flyet? Ja, altså det synes jeg, man skulle have. Ligesom i gamle dage. Jeg synes, at det er vildt irriterende, at man skal betale for det. Ja, at det er ekskluderet for... Ja, det synes jeg bare skulle med. Hvad med transport, for eksempel? Ja, det er da også. Det synes jeg også er faktisk. Det havde I det med, da I rejste? Og det betalte vi for, ikke? Ja, men I havde med? Ja. Der kom nogen og hentede os og kørte os. Ja. Hvorfor valgte I det til? Fordi at det lå lidt langt væk. Okay. Og så var det sådan, det var nogen fra hotellet, ikke? Vi så bookede til at kunne komme og så det var ikke via rejseselskabet? Nej. Okay. Så ringede vi til dem og spurgte, om der var nogen, der kunne var mulighed for, at de kunne komme og hente. Så I havde ikke planlagt det inden? Jo, vi har planlagt det hjemmefra, og havde fået dem til at komme og hente. Ja. Hvad med mad på flyet? Hvorfor er det vigtigt, at det er med? Jeg synes bare,
Det ved jeg ikke. Det er bare fordi, når man betaler sådan nogle dyre rejser, så synes jeg også bare, så burde Det det skal bare være med. Ja. Altså. Fordi at når man så betaler, altså når man køber 2 sandwich og 2 solvander i landet, ikke? Altså det koster jo en formue. Er det ikke rigtigt? Jo, det er ikke billigt. Nej. Så det synes jeg bare skulle være med. Så hvad gør det ved ferien, at der er de her muligheder for ekstra ydelser? Det gør jo ikke noget, når man, altså i virkeligheden gør det jo ikke noget, fordi man har jo sparet op, når man skal sådan på ferie. Ja. Men det er selvfølgelig noget ekstra. Man skal huske at sørge for, at man har lidt penge tilbage, når man skal hjem, hvis man gerne vil have noget at spise. Det er selvfølgelig også en fordel, ikke? Vi planlægger det lidt. Ja. Vil du vælge anderledes, hvis din husstandsindkomst var cirka 10.000 kroner højere per år? Det er ikke per måned, du får. Nej, det tror jeg ikke. Hvis jeg tjener rigtig mange mere, så vil jeg. Så det vil ikke være nogle ekstra ydelser, I tænker, I vælger det, I har lyst til? Eller vil der være nogle ting, I så vil sige, det skal vi så have med ekstra? Nej, så tror jeg, så vil jeg, altså 10.000 er jo ikke så forfærdeligt meget. Nej. Vel? Jamen, der tror jeg vil vælge det samme. Ja. Men hvis man nu tjener endnu mere, så vil jeg prøve at få på første klasse helt beduljen. Ja. Det er mega godt at prøve. Det kan jeg godt forstå. Har du set den der flyver, der lige har været i fjernsynet med dem, der jeg hørte lidt om. med Dubai der? Jeg hørte lidt om den. Det er jo helt vanvittigt. Det gad jeg godt at prøve. lidt vildt ud. For det kommer man aldrig til. Men det kan jeg godt, så skulle det være meget så rækker 10.000 nok ikke så Nej, det er per år. det. Helt generelt er der andre ting, som er vigtige, når du bestiller en charterrejse? Helt generelt er der noget, der er... Ja, altså det er jo også vigtigt, at man får tegnet de der forsikringer og alt det der. Altså man kan jo aldrig vide, om der sker et eller andet, men man lige pludselig skal afbryde sin ferie eller noget, man skal hjem. Ikke? Så sådan nogle ting er også bare rigtig vigtigt, synes jeg. Man så noget afbudsforsikring, men også sygeforsikring? Ja. Og det er med i din private forsikring, eller er det med i rejseselskabet? Det er med i min private forsikring, fordi det har jeg fået lavet. Okay. Ja. Men før i tiden, så købte vi os til. Okay. Ja. Og det var via selve bestillingen i rejsen? Ja. Okay. Ja. Har du undersøgt, om der er prisforskel på at bestille rejser gennem et rejseselskab eller via søgemaskine? Altså jeg synes, især når man skal derned langt væk, så synes jeg, det er billigere, hvis man gør det direkte. Altså man booker direkte, ikke? Man ringer ned til dem, så synes jeg, man sparer lidt. Ja. For jeg tænker også, at rejseselskabet skal selvfølgelig også tjene nogle penge på det. Altså, vi skal jo have løn, ikke? Så så det er altid billigere. Så du mener, at det er billigst, eller du tror, det er billigst med søgemaskiner? Ja. Tror du, prisen for en rejse bliver den samme i den sidste ende, når du har lagt det hele til, og egentlig er færdig med at have, hvis man lavede 2 parallelle rejser, at det så blev det samme, eller vil der være en forskel i den sidste ende? Jeg tror, der vil være en forskel. Ja, det tror jeg faktisk. Vi har været lidt inde og kigge på det. Ja. Og der er cirka de her 2.000 kroners forskel på den rejse, vi fandt. Samme hotel, samme afgang. Ja. Så hvad synes du om, at rejseselskab tager en mere pris på omkring 2.000 kroner for en samlet pakke, kontra en samlet pakke for at booke det? Altså jeg tænker jo, at de selvfølgelig gør det for, at de skal også skal tjene nogle penge. Ja. Altså, men det er da alligevel på en eller anden måde lidt frækt, ikke? Altså, føler du dig snydt af det? Det ved jeg da ikke, om jeg gør. Man kan sige, hvis man bare havde det sådan, jeg vidste, at jeg skulle rejse med Startur, og man bare slår op, og man tager sådan en pakkeløsning, så kan man sige, så er der jo nogen, der har gjort arbejdet for en. Det er jo det. Altså, det ligger jo i det. Ja, ikke? Altså, hvor man så selv skal ud og søge alt muligt og bruge tid på det, og sidde der og kigge og sådan noget. Altså, nej, jeg tror ikke, jeg føler mig snydt. Nej. Jeg tænker, så det er værd, at det koster lidt ekstra? Ja. Og når man så ved det, og når du så også siger det, ikke, så giver det jo også mening på en eller anden måde. Føler du får det mere ud af det via et rejseselskab, end når de tager en højere pris? Nej, men jeg tror bare, når man gør det igennem rejseselskabet, så føler man alligevel, altså der er nogen, man kan gå til. Hvis man lige står og er i knibe med et eller andet, ikke, så kan man ringe og sige, hvad gør vi? Vi er nøglen væk, vi kan komme ind, eller hvad det kan være, ikke? Der er noget sikkerhed, og det er der jo ikke så meget, når man står der helt alene. Ikke? Nej, men nu har du selvfølgelig også prøvet begge dele faktisk på samme rejse. Ja.
Så du mener, eller svarer mere om omkostningerne til den mere pris, de tager? Nej, for det er jo kun i særtilfælde, man har brug for dem. Ikke? Altså sådan, Det er jo det. Det synes jeg ikke. Nej. Hvad er fordelene ved at selv sammensætte sin rejse? Vi har været lidt inde på det. Ja, men det er jo det der med, at man kan komme derhen, hvor man vil, ikke? Ja. Altså, og så selvfølgelig, som du selv siger, at det er så billigere, ikke? Mm. Var der nogen, altså nu, da I selv var ude og konstruere den, var der så nogle af de destinationer, I havde tænkt på, som ikke var tilgængelige via et rejseselskab? Var der forskel i udbuddet? Ja, jeg tror faktisk, det vi fandt, det der var med de der hytter der, det var ikke noget, man kunne komme til ellers. Mm. Det var noget, vi fandt, fordi at der var nogen, der faktisk, det var sådan mund til mund, ikke? Nogen, der Ja. havde været der, og synes det var rigtig godt, og så var Ja. vi inde og kigge på det og undersøge det og sådan, og så, lad os da prøve det. Spændende. Ja. Hvad er ulemperne ved at sammensætte sin rejse selv så? Det er det der med, at man jo ikke, altså, man er jo alene. Ja. Altså, man er jo på egen hånd, ikke? Og sker der et eller andet, så må man jo selv sørge for at klare det. Der er ikke lige nogen, man kan ringe til. Hvad er fordelene ved at bestille via et rejseselskab? Men det er vel det der med, at man føler sig mere tryg, tror jeg. Ja. Og der er nogle, altså der er jo altid nogle døgnets 24 timer, man kan ringe til Ja. det. Hvad er ulemperne så ved et rejseselskab? Det er nok det der med, at man er fastlåst. Ja. Altså, og det er sådan, det er, ikke? Altså, man har købt en pakke, og så er det sådan, det er. Man får hverken mere eller mindre, vel? Nej. Altså, det er det, man får. Er det så fordi, man betaler en fast pris, og du måske ikke bruger tingene, eller er det fordi, du bare er fastlåst i det? Men jeg tænker, hvis man nu købte et hotel, hvor der var all inclusive, så var det jo det, man fik. Ja. Altså, så er det bare det, man får. Men selvfølgelig kan man selv bestemme, om man vil gå ud af hotellet. Det er jo ikke? det. Det er der ikke nogen, der låser dig i. Nej, det er jo det. Det kan man selvfølgelig selv bestemme, ikke? Men altså, jeg tror, de fleste, når de har sådan noget, så tror jeg, de vil nytte sig af det. Altså. Ja. Er det så fordi, de rejser med børn, eller er det... Hovedsageligt, tror jeg. Ja. Eller også er det fordi, det er sådan noget fint. Altså, fint. Fint. Ja, fint. Sådan noget med fint på. Ja. Fint på. Så er det bare, tror jeg, luksus, ikke? Ja. Ja. Hvis du køber charterrejser, som du så har gjort, gennem et rejseselskab, køber du så afbudsrejser? Nej, det gør jeg ikke. Nej. Altså det vil jeg lige sige, det gjorde jeg, da jeg var yngre, og jeg ikke havde børn og sådan noget. Så, Ja, er det bare, så det er bestemt af børnene? Eller? Ja, det er Ja. helt klart. Så hvis det bare var en par tur, er det så... Så kunne jeg godt finde på at gøre det. Ja. Ja, det kunne jeg faktisk godt. Som i samme dag, eller skal det være planlagt lidt i Ej, det forvejen? skal jeg planlægge lidt i forvejen. Lidt i forvejen, Ja. ja, okay. Hvorfor skal det være så planlagt, når det er med børn? Jamen det er fordi, at de skal jo også ligesom forberedes på, hvad er det, vi skal ned til, og hvor skal vi hen, og hvad skal vi, og man vil godt være sikker på, at man kommer ned til det, man har betalt for, ikke? Jo. At der er en swimmingpool, og man ikke står der, eller stranden lige er tæt på, og ja. Så du kunne aldrig finde på at rejse til en uspecificeret rejse med børn? Nej, ikke så længe de er så små. Jeg tror godt, jeg kunne finde på det, når de bliver større, ikke? Ja. De er 8-10 nu. Ja. Men ikke Ikke nu. Nej, det synes jeg ikke. Du bare være styr på det. Der skal være styr på det, ja. Ja. Det er helt ordentligt. Hvad skulle Momondo for eksempel gøre som en søgemaskine? Mm. Hvad skulle de ændre for, at, eller Startours, for at du vil bestille en rejse gennem dem? Altså hvad skulle der få dig til at ændre? Altså nu har du selvfølgelig prøvet selv at sammensætte lidt af hvert, men hvis du sådan skulle hælde til den ene mere end den anden? Det er svært. Det ved jeg egentlig ikke. Altså, Det var også lidt 2 spørgsmål i, kunne jeg godt se. ja, det ved jeg faktisk ikke, fordi jeg tænker, går man på Momondo, kan man jo finde næsten hvad man vil, ikke? Ja. Og det kan man jo ikke, når det kun er Startours. Startours kan jo heller ikke have alt. Ej, der er Altså, lidt begrænsninger. Der er lidt begrænsninger, Som ikke? du sagde før. Ja. Så, ja, nej, det ved jeg faktisk. Det kan jeg ikke svare. Nej. Du tænker ikke, at det er noget reklame for Momondo, der skal gøre det, eller noget mere reklame for Startours, eller... Det er ikke reklamevejen. Det er ikke reklame, Nej. det tænker jeg heller. Det er ikke derfor, man gør det. Nej. Eller jeg vil godt gøre Nej. Er det noget mere information om, hvad du får med i de her pakkeløsninger, eller mere information om, at du selv kan skabe det? Altså lidt mere, ikke branding af det, men lidt mere formidling om, hvad det er, de gør. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Altså jeg tænker,
i gamle dage, hvis man nu helt i gamle dage med Spis, så havde man jo sådan en katalog. Altså, ja, der havde man sådan en katalog. Ja, det er længe siden. Men Ja. ved du hvad, jeg elskede at sidde og kigge i de der kataloger der, og sidde og kigge på alle de der hoteller. Det var fuldstændig fantastisk. Man sad der og bladrede. Det gør man jo ikke i dag. Der sidder man jo bare på nettet, ikke? Og kigger på det. Men det var faktisk egentlig meget fedt. Man havde sådan en katalog der, man altid gå tilbage og kigge. Men det gør folk ikke i dag. Jeg tror også, folk er mere nysgerrige. De prøver, altså de rejser længere væk, end man gjorde før i tiden, ikke? Men ser du det som fordel, at det er lagt på nettet så? Eller vil du egentlig gerne have det her katalog stadig? Nej, jeg tænker, det er en fordel, fordi der er mere at kigge på, ikke? Ja. Altså, og man kan kombinere alt muligt. Det kunne man nok heller ikke dengang, tror jeg. Der kunne man få 3 uger til kostet det sådan, ikke? Og så er det vildt. Ja. Så, ja. Tror du, at I vil ændre jeres måde at bestille en rejse på, hvis husstandens indkomst var 10.000 kroner højere per år? Altså, vil det være dyre ferier, eller det samme, eller... Nej, jeg tror også, det er stadig hvad jeg siger. Ja. I vil ikke ændre, at så tog vi bare hele pakken? Nej, men ved du hvad det så kunne være, vi gjorde? Så kunne det være, at vi tog 2 ferier. Ja, så I ville faktisk rejse mere? Ja, det tror jeg måske. Fordi så kunne det godt være, at man også ville tage en lille skiferie. Og ikke kun sommerferie. Ja, så det vil ikke være charterferien, der vil blive udvidet? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Nej. Så tænker jeg, så vil man gøre det, så man rejser lidt mere, ikke? Så du tænker egentlig, at prisniveauet på charterferie er rimeligt? Ja. Men det var egentlig det. Har du noget at tilføje, eller spørgsmål, eller du tænker, vi ikke har fået med? Hvad som helst. Hvad skal du skrive her, sådan helt specifikt? Jamen det er omkring søgemaskiner og rejseselskaber og hvilke vaner. Hvad man har? Ja. Okay. Hvordan I bestiller og det hele. Alt hvad vi har spurgt om. Men jeg tænker også, at meget af det er også, altså reklamen er også sådan noget mund til mund. Ja. Altså, og folk de snakker jo rigtig meget, ikke? Så der har vi lige været nede, hvordan var det? Eller hvis folk har været i Thailand, hvor var I henne i Thailand? Og vi var nede og se det og det. Og der er altså rigtig mange, der bliver inspireret af hinanden, ikke? Så det er både destinationen og hvad man skal opleve. Og, og så går man selvfølgelig ind og finder det på søgemaskinen, ikke? Og hvordan ser det ud? Det lyder så egentlig meget lækkert, ikke? Men det betyder også meget, at det er beskrevet ordentligt. Ja. Altså, at de har beskrevet, hvad det er, man kommer ned til, ikke? Ja, så hvis der står 2 linjer, så... så tager man det ikke. Nej, det gør så man ikke. går den næsten ind under uspecificeret. Ja, det er lige før. Altså, jamen, det er rigtigt. Ja. Så der hvad med mange billeder? Mange billeder det rigtig også. meget? Ja, billeder betyder også rigtig meget. Ja. Det betyder faktisk rigtig, rigtig meget. Ja. Fordi lever de så op til forventningerne? Det er jo ikke altid, det gør det, vel? Nej. Men for det meste, det satser vi på. Ja, det tror jeg. Hvad med tidspunkt, det rejser på? Er det, det er altid sommerferien, fordi vi har jo fast sommerferie hernede fra, ikke? Ja, okay. Så det er... Og bestemt af børnene næsten også? Eller tager I også ud over? Nej, vi tager også, fordi børnene går i skole og sådan noget, ikke? Så altså, vi har prøvet at rejse. Det er fordi, vi har også været på Filippinerne nogle gange og sådan noget. Men vi har var det også som charter, eller var det mere oplevelse, altså sådan selvbestemt? Ja, fordi min onkel, han død nu, ikke? Men han boede på Filippinerne. Okay, så der sammensat I det selv? Så sammensat vi selv, for så var vi også nede og besøge familie og sådan noget, ikke? Ja. Så, ja. Hvad med afgangstider egentlig? Betyder det noget? Det betyder faktisk også rigtig meget. Ja. Det synes jeg egentlig. Det er især når man rejser så langt væk, og man har børn. Men så er det rigtig fint, hvis man flyver for eksempel kl. 7 eller 8 eller sådan om aftenen, ikke? Fordi så er det meget naturligt, at man lige spiser, og så skal de sove. Så skal de sove. Så går det meget tid. Når der er så mange timer. Ja, det er jo altså, faktisk... det betyder faktisk rigtig meget. Så er det perfekt. Så kan de lige... Men det er ikke noget, I tænker over, hvis I selv skulle rejse bare jer? Nej, så klarer man det. Så er det... Ja. Men noget, der faktisk er rigtig genialt, synes jeg, det var, da vi rejste, der kun havde min pige, og hun var mindre. Og når man skal rejse på de der lange ture, så har de ligesom sådan en seng, de sætter op på... Altså hvis du forestiller flyvemaskinen, så ved du så ligesom der i midten, der er ligesom sådan en væg, og så er der et toilet på den anden side. Ja. Og lige op på den der væg der laver de sådan ligesom en lille krybe eller sådan, som man lige kan sætte op. Men det er til de helt små, ikke? Det er til de helt små. Ja, til spæd. Ja, så børnene de kan sove der. Det var noget, vi tilkøbte ekstra. Ja. Og det var jo altså genialt. Ja, kunne det kunne jeg godt forestille. Ja, kan du huske, hvad I gav for det? Nej, det kan jeg ikke, for det var alligevel 10 år siden. Ja, okay. Er de sikkert blevet dyre? Nej, det kan jeg ikke. Det stiger nok lidt samtidig med alt det andet, ikke? Ja, det er det.
Så men det synes jeg var fedt, at man kunne tilbyde det. Også noget med ekstra benplads og sådan noget. Ja. Hvad med bagage egentlig, i forhold til, når man rejser med børn? Det synes jeg ikke, der er noget. Det er bare ind, og så plejer vi at have en lille rygsæk med eller andet. Hvad med kiloene, I må have med som check-in bagage? Jamen, det er fint. Der er ikke noget... Nej, for de har jo deres egen kufferter. Ja, okay. Ja, så der er ikke nogen... nej, ellers så var vi på det. Ja, fordi de kræver alligevel lidt, ikke? Ja, det gør det altså. Ja. Og så er det jo mindre, man skulle have alt muligt harpenbuk med. Ja. Så skal vi ikke så meget mere. Nej. Nå, jamen tak for hjælpen. Ja, velkommen da.